Sovs, sovs, sovs. Sovs, sovs, sovs. Når mor kalder til bords, siger det. Smovs, smovs, smovs. De brune kartofler er gode. Guffe, guffe, guffe. Flæskestegen står og syder. Puffe, puffe, puffe. Jeg skal have det største stykke. Dav, dav. Min mave gør ondt nu. Puha, da. Jeg skal aldrig mere have flæskesteg. Igen. Så står den på bordet og flotter sig. Åh nej, mor. Jeg vil have en rugbrødsmad.